Ja, så er vi kommet ud i en Fendt. Det er en stor Fendt. Det er en 900-serien. Og der er joystick blandt andet. Og der kan man bruge mange ting til bagud. Og kan man også bruge den front, op i fronten. Så er der noget skærm her. Det er til at se blandt andet på, hvor hurtigt man kører. Hvis man er ude at så kan man se, hvor meget man bruger i timen på at så. Og man kan se, hvad der er i dieseltanken og alt det der. Og der er også nogle knapper her, man kan sætte til de forskellige hydraulikudtag. Det er til at løfte og sænke. Og så kan man også, hvis man skal have det lidt mere behageligt, så kan man trykke på en pedal her. Så kan man tage rattet op og ned, som det passer en. Og så er der også en masse knapper her, det er jo til lys og alle de der forskellige ting der. Så er der jo et ordentligt sæde, der er affjedret. Og der følger hele det her med. Og det gør også, at det er meget behageligt at køre.